Så vil jeg lige vise jer, hvordan man forlænger en brøk. Jeg har her en brøk, den hedder 3/5. Den vil jeg gerne forlænge, sådan så at den kommer til at hedde 10. Når vi ved på forhånd, hvad for nogle dele vi skal have brøken til at blive, så er det lidt nemmere. Så tager vi nemlig vores brøk, skriver den op her, laver et lille gangetegn, fordi forlænge betyder, at vi skal gange den med et eller andet. Så tager jeg min femtabel, og siger 5, 10. Det vil sige, at jeg skal altså gange 5 med 2, for at få den til at give 10. Når jeg ganger hernede i mine nævner, så skal jeg også gange med det samme tal op i min tæller. Det vil altså sige, at jeg nu har stående 3 gange 2 og 5 gange 2. 5 gange 2, den giver 10. 3 gange 2, den giver 6. Så når jeg har forlænget min brøk her til at blive til 10. så går den altså fra at hedde 3/5 til at blive 6/10. Jeg vil lige komme med et andet eksempel, hvor at man får at vide, hvor meget man skal forlænge med. Det eksempel, der forlænger vi med 3. Vi bruger samme brøk igen, så vi bruger 3/5. Den skal den her gang forlænges med 3. Det vil sige, at vi ved faktisk ikke, hvad for nogle dele vi skal have, men vi ved, at vi skal forlænge med 3. Det betyder, at vi skal gange med 3 både i tælleren og i nævneren. 3 gange 3, det giver 9. 3 gange 5, det giver 15. Så når jeg forlænger en brøk med 3, så ganger jeg altså med 3 både i tæller og i nævner. Det vil sige, at min 3/5 ender ud med at hedde 9/15. Værsgo.